I den her video vil jeg så vise et andet værktøj, man kan bruge til at udregne udledninger og også til at plotte ting, som hedder Wolfram Alpha. Og fordelen ved det er, at det bare er en hjemmeside, så man kan sådan set også bruge det på sin smartphone, eller hvis man ikke har installeret Maple. Det har så også nogle ulemper, som vi kommer til at se, men generelt er det et meget, meget nyttigt værktøj, som vi burde tænke over at bruge. Så det første, jeg vil gøre, det er at udregne afledningen af den indre energi, som vi gjorde før i Maple-videoen. Og det gør man her simpelthen ved at skrive derivative op, og så skal jeg så skrive den indre energi her. Så det er så Avogadros tal, det bruger jeg så bare n her, gange med energien for det eksciterede energiniveau, og det skriver jeg så epsilon her, i stedet for tegnet epsilon, og så gange med sandsynligheden, som så er 3 gange eksponentiel funktion minus epsilon divideret med, og så skal jeg huske, nu skal jeg have k gange t her, det skal jeg huske at bruge i parentes. Sådan her skal jeg lukke den parentes, og så skal jeg så også lukke den næste parentes. Og det hele skal så divideres med tilstandsfunktionen, som er 1 plus og plus eksponentiel funktionen minus epsilon og divideret med k gange t. Og den skal jeg så lukke her, her og her. Nu tror jeg, jeg har det hele her, så nu trykker jeg bare her, og så ser vi, hvad vi får. Og ja, der er jeg selvfølgelig glemt at skrive, hvad man skal tage afledning af med hensyn til. Så det skriver jeg så her, with respect to t. Og retur, så kører den igen. Der kan jeg så se, nu har jeg fået afledning som funktion af temperatur. Og der kan jeg allerede se nu, det er lidt svært at se heroppe, ikke, hvordan det ser ud, men nu kan jeg se, når jeg ser ligningen her, at jeg mangler et tretal. Det glemte jeg at skrive ind. Og det skal så stå her. Retur igen. Så den er lidt sværere at bruge, fordi det ikke er så synligt her, hvad du skriver. Men det kan du så altid tjekke hernede. Okay, godt. Nu har jeg så fundet varmekapaciteten, og det er den samme, som vi fandt før. Den vil jeg så plotte. Og der kan jeg så gå ind her, hvis jeg trykker på den her nederste venstre del, så får jeg det, der hedder copyable plaintext. Og det går altså her, ikke? Og der kan jeg så tage den afledning her og kopiere den, og så kan jeg så sætte den ind i heroppe igen. Nu vil jeg så plotte det her, den funktion, jeg har. Og for at gøre det, skal jeg så sætte nogle værdier for k og for epsilon og for n. Der viser det sig så, at Wolfram Alpha har lidt problemer, hvis du skriver en meget, meget store eller meget, meget små tal. Så det, jeg kan gøre, det er, at jeg kan sige, min epsilon, den kan jeg så lige kopiere her. Den vil jeg nu give i joule per mol. Så det er 2500 joule per mol. Og det vil så sige, at jeg skal egentlig bruge R i stedet for K her. Så jeg skal bruge K gange med Avogadros tal. Så det er så gaskonstanten 8,314. Og hvis jeg allerede har alle de her enheder i per mol, så vil Avogadros tal så være 1 mol. Okay, det er så det, jeg skal fortælle den, og så skal jeg fortælle den, at jeg vil plotte fra t i 1 til 300. Retur. Og det kan I så se her. Den får jeg her. Med de tal fra 1 til 300, og der kan jeg så se her, at maksimummet er omkring, ja, det er mellem 100 og 110, så skal vi sige 105, og det passer meget godt med det, vi fandt med Maple.